dag med. Er det et sæt store bryster og en flad mave, der fanger vores opmærksomhed? Eller er det måske et sæt gode værdier og en drøm om hus og børn, der får vores hjerter til at smelte? Og kan man på nogen måde være så heldig at få hele pakken? De spørgsmål stiller TV3 nu en række lækre singler i et nyt og funkende datingshow, hvor valget mellem det ydre og det indre sættes på spidsen. Stil dig over på den anden side af skærmen der, så kan du ikke se, hvad der foregår herovre. Du kan til gengæld høre. I Drømmedag bringer vi natklubben ind i studiet og skruer op for en fest ud over det sædvanlige. Gennem to runder fløter, danser og smiger de skønne singler sig til en drømmedate. Og ligesom i nattelivet drejer det sig i første omgang om det ydre. I studiet udvælger den heldige single nemlig en virtuel drømmekrop af udsnit af de tre smukke singlers krop. Hvad synes du? Det synes jeg egentlig ser rigtig godt ud. Som på natklubberne skal singlerne også lære hinanden at kende. Ja. Nu bevæger vi os til det indre, altså personen bag den her krop. Derfor kommer der krav og tilståelser på banen i showet, når den heldige skal lære de tre øvrige singler bedre at kende, for til sidst at pege på sin favoritpersonlighed ud fra de lille oplevelser. Nikolaj, Blæs, hvad mener du med det? Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg er glad for at blæse trompeten. Og hvis pigen ikke er frisk på det, jamen, så er hun ikke noget for mig. Herefter finder den heldige single ud af, om der er noget af drømmekroppen, der matcher favoritpersonligheden og svarer på, hvad der vægter tungest. De ydre eller de indre værdier? Jamen, jeg går selvfølgelig efter det indre. Pigen, jeg skal have i dag, hun skal være sådan en pige, der ligner cirka en 14-årig dreng bagfra. Kender du reglen? Det bliver fræk. Han skal da bare med mig hjem. Længere den, ikke? Det gør heller ikke noget, hvis han også har rytme i sengen. Det bliver grænseoverskridende. Ja, nu skal jeg vist i slutten, jeg tror. Jeg gerne vil have en fyr, som kysser godt og videnskabeligt uden mundbind. Og det bliver med garanti underholdende.